Så er muligheden for at prøve fremtidens stylter. Klimastylten med gummistøvler. Fordi efterhånden, som det bliver varmere og isen smelter, så kommer der vand på fortovene her i byen. Hvis det går helt galt. Skal du prøve, unge mand? Det her fortov, vi har lavet, det er et fortov, der starter nu og ender i 2050. Og det er simpelthen for at vise Slagelses borgere, at hvis ikke de går herind på energistanden med det samme og får en masse gode råd om at spare på CO2-udslippet, så er det her realiteten. Så skal vi alle til at lære at gå på klimastylter. Var det ikke noget, unge mand, at prøve klimastylten? I dag har vi jo valgt at lave en scan for børn, fordi det er jo børn af vores fremtid, og derfor vil vi gerne vise børn og unge, hvordan vi kan spare på energien. Og kan man lege det ind i børn, hvordan at man skal køre tøjet på tørrestolen i stedet for tørretummeren, og hvad der kan ske, hvis vandet stiger, så er man nået langt. Ja, mine damer og herrer, kom og prøv fremtidens stylter. Klimastylten, den der kan holde til global opvarmning. Med klimastylten behøver vi slet ikke bekymre os om CO2-udslip. Man skal bare lære at gå på stylter med gummistøvler på. Meget alvorlige emner, og det er virkelig ret godt at lave noget sjov med, ikke? Fordi ellers er det næsten ikke til at holde ud. Ikke? Så da vi fandt på den her gimmick, SK-forsyning og jeg, så er det jo for at lave en øjenåbner. Og så samtidig lave noget, som børnene synes er sjovt. Men mange børn, de tænker over det, og de har hørt om det med isen op på Grønland, der vist nok er ved at smelte, og hvad er det for noget. Sådan. Kan du gå på stylter? Ja. Godt, så kom herhen, må jeg se, hvor god du er. Det gælder om ikke at røre vandet, tror jeg faktisk det var. Ja, det skulle ligesom vise, hvordan at det bliver, hvis klimaet, hvis vi bliver ved med at behandle det, som vi gør. Bertram befinder sig lige nu i nutiden. Bertram, du skal rette dig op. Nu støtter jeg dig lige lidt bagved, Bertram. Jeg har aldrig sådan været god til at stå på stylter. Det var svært, eller hvad? Ja, ret svært. Det vil jeg nu også sige, det var. Det så lidt svært ud. Ja. En Hvordan var det? Ej, det er rigtig nemt at stå på stylter. Ja, vi kan godt stå på stylter. Altså, vi piger, vi kan noget, ikke? Kan noget. Og hvis ikke I voksne går ind nu og hører efter, hvordan man sparer på CO2-udslippet og sparer på energien, så bliver det her virkeligheden. Så skal Bertram ud og have vand på gummistøvlerne. Det er simpelthen et børne- og ungdomsværelse anno 2009. Ja. Og jeg er inde i stuen og ser fjernsyn. Og I sidder selvfølgelig inde i stuen og ser inde på det gamle fjernsyn, for det er meget fedt. Det er en stor, fed fladskærm. Og det andet er også tyndt. Ja, det er også tyndt. Ja, det er klart. Kan I se, der er en kontakt, og en kontakt, og en kontakt, og en kontakt? Ja. Godt. Nu handler det om, hvem får først slukket for værelset, når man ikke er der. Nemlig ud fra devisen, sluk elektriciteten, når du ikke er der. Og det gør ved, at 4 af jer tager fat i rebet, så vi får en firkant, og du er derude mod den kontakt, og Victor, du er mod den, og du mod den, og du mod den. Når jeg siger træk, så trækker I, og I skal trykke på nullet på kontakten. Kan I se nullet på kontakten? I det øjeblik, I gør det, så ryger al forbindelsen på værelset, og I er der jo alligevel ikke, for I er herude at lege. Er I med på den? 1, 2 og træk! Og så skal der trækkes, og man skal have fat i rebet, når man slukker for kontakten, så der skal arbejdes hårdt her for at få slukket lyset. Ja, kom så, drenge og piger. Ja! Hvis man har fået det ind på en sjov måde, så husker man det måske bedre, i stedet for hvis man altid bare har fået at vide, skal du eddermame med at slukke lyset, ikke? Hvem får slukket teenageværelset? Ja! Jeg tit, når jeg sådan er på computeren, så ser jeg ikke tv. Det plejede jeg engang, så havde musik og tv og alt kørende. Men nu er det kun min computer, der kører. Også begyndt nogle gange at sætte sig ned og læse en bog måske, i stedet for at se tv og være på computeren hele tiden. Så kommer man sådan lige tænke om, så må man da huske at slukke derhjemme, når man forlader værelset. Men det har jeg gjort hver gang, jeg har forladt mit værelse, så er slukket. Det er for alt. Det husker I, eller hvad? Ja, det husker jeg. Ellers så min mor, hun siger det lige, fordi hun tænker meget på sådan noget. Hvem får slukket teenageværelset, når man ikke er der? Er I klar? Man skal holde fast i rebet, man må ikke slippe rebet, og man skal hen og trykke på 0. Ja. 1, 2, og så trækker I, piger. Ja, kom så, piger. Og trækker I. Der bliver trukket. Her. Kom så, piger. Hvem får slukket for teenageværelset? Hvem får slukket for teenageværelset? Ja, hvem får slukket? Hvem får afbrudt strømmen? Ja.
Det er en hård kamp, den her. Ja. Hvem får slukket for teenage-værelset, hvor alting brænder, så CO2'en vælter ud i atmosfæren. Så skal der arbejdes. Du har vundet en præmie nu for at trække tog derovre. Ja. Hvad er det for noget? Det er sådan en energirigtig lommelygte, hvor man selv skal pumpe sådan her, eller sådan et eller andet. Tror jeg. Sådan. Se. Sådan. Så der er ingen batteri i? Nej, der er ikke nogen batteri i. Det er der ikke. Se sådan der. Hvordan det går med forbruget, når de røde lamper lyser? Det stiger. Ja, meget flot. Er der penge? Bare ved at bruge tørrestativ. Ja. Nej, du var forkert. Du så ikke. Nej! 3, 4, 5, så kommer pigerne. Pigerne løber i vasketøjet, og man er ude, når man er taget. Så kommer man ned til mig. Vi siger, brug tørresnoren, ikke tørretrumleren. Tørretrumleren, det er en af de husholdningsmaskiner, der tager allermest strøm. Og det er faktisk ikke nødvendigt. Og det er rigtig, rigtig godt at bruge tørresnoren. Det slider mindre på tøjet, og det lugter bedre, og man sparer strøm, og man lukker mindre CO2 ud. Og derfor så kører vi det her som en del af SK's kampagne for at begrænse udslippet af CO2. Og så er det i orden, de sætter fingre på vasketøjet. Gør de det? Hov, hov, hov! Hvem blev fanget?